Og velkommen her til min lille pilebutik. Der er en helt lille udstilling her af nogle af alle de ting, som der blandt andet kommer med på julemarkedet, som bliver holdt i weekenden den 21. og den 22. november her. Der er forskellige brugsting, og der er flettede søjler, som man kan bruge til at have fuglekugler i, eller til æbler. Der er fuglehuse, der er kurve, og der er kugler, som min veninde Gitte Kjær har lavet til at ligge ude i haven. De er rigtig fine, og de er forskellige størrelser. Man kan også bruge dem til at have fuglekugler i. Der er kurve, pileblomster og bakker af forskellige slags. Store og små kurve. Og lige nu er jeg ved at lave nogle brændekurve. Og så er der blomsterstativer, som man kan bruge blandt andet til at have en lille kæde på, eller til at have en cypres indeni, og byde gæsterne velkomne, når de kommer. Så det er mit lille pilefletterværksted. Jeg er meget glad for det, og har rigtig dejligt. Så jeg glæder mig til at byde jer velkommen den 21. og 22. Vi ses. Hej.